Og nu skal jeg den ondt i lyn med komme efter dig, din gavflab. Åh, jeg hader dig, din lange jern. Hvor er jeg henne? Han er helt galt. Så, nu kan det godt være, at jeg lige har set noget, hva'? Der skal nok gå dig. Mark. Bang. Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy. Ain't got no place to lay your head.